Og det går i nettet. Så er der sætter matchbold igen til Lene Køben. Og den nu vil komme denne gang. Lene Køben havde været foran 10-6 i andet sæt af VM-finalen i 1977, men hun måtte ud i ombolde, før englænderen Gillian Gills blev besejret. Hey, hvor er det spændende. Den går ud, og Lene er verdensmester. Er der nogen, der har fortjent det, så er det i hvert fald hende. Efter sejr på 12-9-12-11 over Gillian Gills. Og naturligvis enorm jubel i den danske lejr. Verdensmesterskaberne i Malmø i 1977 var de første officielle i badminton, og Lene Køben endte i sikker stil øverst på podiet, selvom nerverne drillede en del i finalen. Jeg ville så gerne vinde, og det er klart, at jeg var nervøs, lidt nervøs, da jeg gik ind, indtil man får spillet i gang. Altså, der blev jeg nervøs igen der på 10-6 i andet. Det har sin, det er jo naturligt, ikke? Hvorfor er det naturligt at blive nervøs, når man fører 10-6 og har matchbold? Jeg ville så gerne vinde på 10-6, ikke? Og publikum var med mig, de klappede hele tiden, ikke? Jeg var altså så nervøs, at jeg kunne næsten ikke holde på ketchen, da jeg skulle serve på 10-6. Men det var ikke kun i single, at Lene Køben strøg helt til tops. Det gjorde hun også i mixdouble, hvor hun spillede sammen med Sten Skovgaard. Og der er den! Se, Sten Skovgaard falder grædende om, tror jeg. Jeg tror, at Sten græder. Men en helt fantastisk. Jeg tror, han er overvældet af nerver. Efter en kort tur over Øresund blev Lene Køben og Company modtaget og hyldet af masser af danskere ved ankomsten til Nyhavn. Danmark vandt guld i hele tre rækker ved VM i Malmø, i det Flemming Dels, her øverste billede, blev verdensmester i herresingle. Frem til 1977 havde All England haft status som de uofficielle verdensmesterskaber i badminton, og i 1979 sikrede Lene Køben sig så sin første sejr i den traditionsrige engelske turnering. Og et fremragende smash ud i forhånden. Og nederlaget kan Konto dog smile endnu. Året efter genvandt Lene Køben turneringen, og i 1981 nåede hun igen frem til finalen. Og den er ude, som så mange andre før den. Og Sonai Kwang er All Englandsmester med en sejr over Lene Køben på 11-1, 11-2. Og nu er Lene Køben matchbold. I de efterfølgende år mistede Lene Køben sin position blandt verdens allerbedste spillere. Men herhjemme var hun fortsat i særklassen, som her i DM-finalen i 1983. Helt fortjent sejr på 11-0, 11-1. En meget suveræn indsats af Lene Køben i finalen mod Nettie Nielsen. Og få måneder efter, ved VM i Brøndbyhallen i 1983, blev der så sat punktum for en imponerende karriere. Og der var den. 11-7. Og Jonja Kim videre i verdensmesterskaberne. Men vores egen Lene Køben er færdig ved verdensmesterskaberne og færdig med sin badmintonkarriere. Det var hendes sidste kamp som badmintonspiller. Det har hun sagt allerede for et halvt års tid siden, at hun ville stille op her og spille frem til verdensmesterskaberne, og så var det slut. Det er en kedelig måde at stoppe på det her efter anden runde. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, egentlig synes jeg, det er noget sludder at snakke om, hvad der er kedeligt, og om det er fiasko, eller hvad det er. Fordi det er vilkårene, når man stiller op i en turnering. Det er vilkårene, når jeg har stillet op i de andre turneringer. At jeg har ikke på forhånd, det er ikke på forhånd givet, at jeg skal vinde, men stille op som alle mulige andre, og den bedste vinder sig.